Jeg viser i den her video, hvordan man får lift ned på en lastbil. Jeg starter med at holde den orange knap inde. Og så holde den i midten, og så tryk på den nederste for at få den ned. Spørg dig. Ja. Hvorfor har du valgt faget som lastbilchauffør? Ja. Hvorfor? Det var sgu et godt spørgsmål. Sådan faldt låret ud dengang. Ja. Ja. Sådan, Altså, man ved aldrig, hvor livet tager i hen. nej, det er det. Så Jeg startede som ung i arbejde. Og så fik jeg lastbilkørekort. ja. Og så har jeg været chauffør siden. Ja, så der kan man se. Oplever du ensomhed i dit arbejde? Ensomhed? Ja. Nej. Nej. Jeg kan godt lide at være mig selv, så Du det er ja. helt fint. Ja, så... Okay. Hvad lyder din normale arbejdstid af? Hvad den lyder på, eller hvad siger Ja. Hvad er dine normale arbejdstider? Min normale arbejdstider, det er fra 7 til 15. 7 til 15. Okay. Det er jo en god arbejdstider. Ja, men det overholder de aldrig, så Nej. det går stille med ud på 5. Så hvad er en god arbejdsdag for dig? Det er at køre kunder, jeg kender. Kunder du kender. Og ja, Perfekt. altså i det hele taget bare dagen er fyldt ud, så man ikke skal sidde og holde og vente. Ja, det lyder sgu også meget godt. Hvis du kunne ændre noget ved dit arbejde, hvad skulle det så være? Mindre tunge løft. Mindre tung løft. Ja. Det kan jeg også godt forstå. Hvad er så fordelene og ulemperne ved så et arbejde som lastbilchauffør? Fordelen er, at man er sig selv, og Fordelen. man har sine arbejdsopgaver, Ja, og kender sine arbejdsopgaver. ja, det, Altså nu kan jeg godt lide at køre lastbil. ja, det I det forstår hele jeg. taget. Ja, Jo. Ulemper, det er jo, at du aldrig ved, hvad dagen bringer. der kan godt være lidt Men det er jo også en udfordring for Ja, nogen, ikke? jo, Jeg uforudsigeligt. kan godt lide det, men Ja. der er nogen, der ikke kan lide det. Det er det. De skal have faste rammer Ja, at køre efter eller arbejde efter, ikke? det er det. Så, Ja. så Men ulempen er jo så, at når det regner, så Ja, så kan du- og så når det er koldt, så ja. ja, Men det kan vi ikke gøre noget ved. det er det. Så det kan man nok ikke. Hvor mange stops har du cirka på en dag, en normal arbejdsdag? Det er forskelligt, men den Forskelligt. ligger mellem 20 og 25. 20-25? Ja, Okay. leveringer, ikke? Og så har Jo. jeg cirka 10 afhængninger. 10 afhændinger. 35 steder om dagen, ikke? Okay, så vil jeg spørge dig, hvordan er fællesskabet og arbejdsmiljøet? Det er okay. Altså nu er vi jo et team hernede på 4 biler. Ja, Og det fungerer sgu fint. Altså Det for nogen, fungerer. der er plads hjem, så får de godset over, ikke? Ja. Så det fungerer sgu egentlig fint. altid. De fleste kollegaer siger også godmorgen om morgenen og sådan noget, ikke? Jo, Der er bare enkelte, som er morgensuper, men sådan er det. det er det, Det er det der er jo sgu alle steder. Det er det, lige præcis. Så mit sidste spørgsmål. Hvordan ser du udviklingen i lastbilbranchen? Fremtiden? Fremtiden, det bliver jo nok el. El? Ja, el. Men om det kommer, jeg ved det ikke. Der kan jo være år. Det kan jo, Ja, altså der de kan gå år. forsker stadigvæk i det, ikke? Men Jo, det er jo, det er så det. længe det er dyrere at købe en el-lastbil, Ja, end det er at købe en diesel-lastbil, så kommer vi ikke over på el. Nej, og når man kan sige, når man har længere afstand for eksempel, ikke, så kan det godt være lidt bøvl med... det vi kalder terminalkørsel, dem der kører Tostrup af Aarhus for eksempel, ikke? Ja, det er det. Ja, de kommer aldrig over på el, fordi så langt kan de ikke køre. Nej, det er jo ikke praktisk, kan man... Nej, så skal de holde 16 timer over i Aarhus og lade op, ikke? Det duer var sige, ikke. nej, det gør jeg sgu ikke. Så, jamen, det var Der sådan vil set... altid være brug for lastbil. Det ved jeg jo. Det er jo nok noget af det Der skal stadigvæk vigtigste. køres gods, så der skal stadigvæk køres madvarer, altså fødevarer og sådan noget, ikke? Det er jo det. Det er jo nok, hvad kan man sige, nok en af de vigtigste chancer, der er, eller jobs, der er her i samfundet. Så, Prøv du at købe noget i en butik, der ikke har været på en lastbil. lige præcis. Ja. Så. Jamen, det var så de spørgsmål, jeg havde for nu. Det var det. Så jeg siger mange tak for det. Altså det.